Hej og velkommen til en video fra specialkamera.dk. Her skal vi se nærmere på et vildkamera fra Bushwhacker. Det er modellen, der hedder Big Eye D3. Jeg vil fortælle lidt om, hvad kameraet kan og hvilke indstillingsmuligheder der er. Allerførst vil jeg lige prøve at pakke det ud. Det er et rigtig godt og meget alsidigt kamera, som har mange indstillingsmuligheder og mange funktioner i forhold til andre kameraer i samme prisklasse. Det er et traditionelt kamera, det vil sige, at det har ikke mulighed for at sende beskeder via et SIM-kort til MMS eller e-mail eller lignende, men kan udelukkende bruges til at lagre optagelser på SD-kort i kameraet. Men altså pakken indeholder et kamera selvfølgelig, en vejledning på engelsk og et garantikort. Der medfølger også en dansk vejledning, men den er bare ikke en del af denne her æske. Og så er der herovre i siden først en monteringsrem, som man kan bruge til at sætte kameraet fast på et træ eller lignende. Og der er et kabel, som er beregnet til at tilslutte til et tv ved hjælp af de to, det gule og det hvide stik. Og så er der endelig et kabel, som er et almindeligt USB-kabel, sådan at man kan tilslutte kameraet til en computer. Godt. Men lad os prøve at se på selve kameraet her. På forsiden er der linsen her i midten. For oven og for neden er der de infrarøde lysdioder, som sørger for, at kameraet kan lave nattesyn. Lysdioderne på det her kamera er fuldstændig usynlige, så man vil ikke kunne se noget, selvom det er bælragende mørkt. Herover sidder der en status-LED, som kun bliver brugt, når man laver indstillinger på kameraet. Og nedenunder her sidder der en lysmåler, som afgør blandt andet, hvornår der skal tændes for de infrarøde LED'er til at lave billeder i mørke. Og her forneden på forsiden sidder så den infrarøde sensor, som er bevægelsessensoren, det der også kaldes for en PIR-sensor. På bagsiden er der ikke så meget at se, der er en masse takker og riller, som gør, at man kan lave en god montering på træ. Der er mulighed for, at man kan stikke monteringsremmen ind igennem de aflange huller her på hver side, og på den måde fastgøre kameraet nemt og hurtigt til et træ eller en pæl eller lignende. Her på siden der sidder der to låse, som bruges til at åbne for kameraet, og imellem dem sidder der to øjer, som man kan bruge til at sætte en hængelås på, sådan at man kan forhindre, at kameraet bliver åbnet, medmindre man har nøglen til hængelåsen. I bunden er der et gevind til at sætte et monteringsbeslag på. Det er et standard tripod gevind, så det passer til alle de gængse beslag, der findes. Og ved siden af er der en prop, der kan åbnes, hvor man kan indsætte et stik fra en ekstern strømkilde, f.eks. en 220 volt strømforsyning eller solcellepaneler. Jeg vil nu åbne for kameraet, så vi kan se, hvad der er indvendigt. Det første, man ser her, er en skærm, der er forholdsvis stor for et kamera i den her prisklasse. Hernede under er der alle knapperne til at betjene indstillingerne. Dem kommer vi tilbage til. Og nedenunder dem er der afbryderknappen med tre positioner. On, test og off. Den står i off nu. På siden her er der åbning, hvor man indsætter et SD-kort. Nedenunder er der for det første indgangen til ekstern strømkilde. Der er en USB-port, som bruges til et af de to kabler, der fulgte med, afhængig af, hvad man har brug for. Og så er der en åbning her, som ikke har nogen funktion. Over i højre side, der har vi batterirummet, som er dækket af med en plade. Og det er rigtig praktisk, fordi hvis den ikke havde den her, så er der en risiko for, at batterierne falder ud, når man åbner kameraet. Men det er sådan en smart lille funktion, der er lavet her. Og når man tager den plade af, kan man selvfølgelig se, at her er der plads til de 8 batterier. Kameraet kan godt drives af
fire batterier, men hvis man sætter 8 i, så får man forlænget batterilevetiden. Så for at komme i gang med at se, hvordan kameraet fungerer, så vil jeg lige starte med at sætte et sæt batterier i. Husk at vende dem rigtigt med plus og minus. De skal sidde skiftevis den ene og den anden vej. Og bagefter det vil jeg lige sætte et SD-kort i. Det er også en forudsætning for, at jeg kan tænde kameraet. Sådan der. Og SD-kortet skal ind herover i siden. Kameraet kan anvende SD-kort helt op til 64 GB. Og det er også lidt unikt for kameraer i den her prisklasse. Nu vil jeg vise dig, hvordan det ser ud, når man bruger kameraets betjeningspanel og skærm til at lave indstillingerne. Først tænder jeg på afbryderen ved at sætte den i testposition. Det er den midterste indstilling, og nu kan jeg se, at kameraet viser mig et live billede af, hvad linsen ser, og det er meget nyttigt, når man skal placere kameraet i en situation, at man kan se, om den har indfanget det motiv, der er ønskeligt. På skærmen kan jeg også se, at der er nogle forskellige symboler. Øverst til venstre er der billede af et kamera. Det betyder, at lige nu er kameraet indstillet til at tage fotos. I midten står der 12 MP. Det er opløsningen på fotos. Og i højre side er der en tæller, som viser et estimat af, hvor mange fotos der kan være med de givne indstillinger. Nederst til højre hjørne er der et SD-kort, der viser, at SD-kortet er korrekt indsat. Og nedenunder det en batterimåler. Jeg trykker på menu for at komme i gang med at lave indstillingerne af kameraet. Og det er sådan, at menuen er opdelt i tre punkter. Den første hedder Image. Hvis jeg vil hen til den næste, trykker på menu igen. Der hedder den Set. Og den tredje hedder System. Og indenunder System vil jeg lige starte med at lave et par ændringer. Jeg går ned og sætter sproget til dansk ved at trykke pil til højre. Og så går jeg ned og slår biplyden fra. Sådan, så er vi fri for at høre på det. Jeg går tilbage til den første menu. Der er den første indstilling kamera. Det her, jeg kan ændre, om det skal være foto eller video, eller begge dele på en gang. Nedenunder det har jeg indstilling af fotoopløsningen. Jo højere den er, jo mere fylder billederne, og jo flere detaljer er der med på billederne. Jeg kan også indstille videooptagelsernes opløsning, om det skal være Full HD eller VGA, som er 640x480, eller Wide VGA, som er en bredere udgave af VGA, eller almindelig HD 720p. Så kan jeg gå ned under serieoptagelse, der kan jeg vælge, at hvis kameraet står i fototilstand, hvor mange fotos skal der så optages per gang. Den kan indstilles fra 1 til 6, det vil sige, at man kan få op til 6 fotos optaget umiddelbart efter hinanden, hver gang bevægelsessensoren bliver udløst. Under videolængde, der kan jeg bestemme, hvor lang tid skal en videooptagelse vare, og den kan gå fra 5 sekunder og hele vejen op til 10 minutter. Det var de indstillinger, der var under den første menu, så går jeg videre til den næste. Kameranavn, der kan jeg ændre, hvordan filerne bliver navngivet på SD-kortet. Under timing, der kan jeg indstille, om jeg vil have start- og stop-tidspunkt. Sådan at kameraet kun er aktiv i et bestemt tidsrum hver dag. Under PIR-interval, der kan jeg indstille, hvor mange sekunder bevægelsessensoren skal være inaktiv efter hver registrering af bevægelse. Det vil sige, når der bliver registreret bevægelse, og der bliver taget et foto, så kan man sætte bevægelsessensoren til at være inaktiv eller stå i dvale indtil næste gang. Interval. Det er muligheden for at lave det, der også kaldes for timelapse-opsætning. Den kan jeg ved at trykke på pil til højre, der kan jeg ændre, hvor mange sekunder eller minutter, der skal gå imellem hver timelapse-foto. Og det vil sige, at timelapse det betyder, at man slår bevægelsessensoren fra. Nu slår jeg den så lige til igen. Når bevægelsessensoren er slået fra, fordi jeg har valgt et timelapse-interval, så bliver der taget et foto hvert minut, uanset om der er bevægelse eller ej. Tidsstempel kan man slå til og fra, det vil sige markeringen af dato og tid på alle optagelser. Batterispare kan ændres fra on til off. Den kan sørge for, at der kun bliver tændt for halvdelen af de infrarøde LED'er, når der er mørke.
automatisk sluk, det er simpelthen bare, når jeg er her i indstillingstilstanden, der kan man få den til automatisk at slukke, når der er gået for eksempel et minut, hvor der ikke er sket noget. Og lydoptagelse, det er, hvor jeg kan vælge til eller fra, om jeg vil have lyd på videooptagelserne, det vil sige, om mikrofonen skal være aktiv. Peer niveau, der kan jeg vælge, hvor følsom skal bevægelsessensoren være, lav, normal eller høj. Hvis den står til lav, så skal der større objekter eller dyr eller mennesker til for at få kameraet til at reagere. Hvis den står på høj, så skal der knap så meget til. Normalt plejer at være et godt udgangspunkt, så kan man eksperimentere sig frem til eventuelt en anden indstilling. Format SD-kort, det er her, hvor jeg kan vælge at formatere SD-kortet og dermed slette alle data, hvis jeg har brug for at få det slettet og gerne vil have det tilbage til nulpunktet. Og indstille tid, det er selvfølgelig, hvor jeg kan indstille datoen og klokkeslettet på det indbyggede ur. Der vælger jeg simpelthen med pileknapperne. Ved at trykke op og ned kan jeg ændre værdierne, og ved at trykke på pilerne til siderne, der kan jeg skifte mellem de forskellige værdiers indstilling. Og den sidste indstilling hernede, der kan jeg ændre på, hvordan datoer skal formateres. Sådan, nu står den på dag, måned og år, som er den, vi kender på dansk. Fabrikssæt, det er, hvor jeg kan nulstille kameraet tilbage til fabriksindstillinger. Hvis jeg har fortrudt et eller andet, eller jeg synes, at nu vil jeg gerne have tilbage til udgangspunktet, så kan jeg vælge den. Tryk OK. Sprog har vi kigget på, der kan jeg vælge de forskellige sprog, der er til visning af menuerne. Tryk knap lyde har jeg slået fra, det så vi også tidligere. Loop-optagelsen står til on, den kan ændres til off. Det er muligheden for, at kameraet automatisk overskriver SD-kortet, når det bliver fyldt op. Det vil sige, at kameraet selv vil slette de ældste optagelser, så der bliver plads til nye optagelser, når der ikke længere er mere plads. Og tv-tilstand, det er hvilket tv-system, altså når jeg sætter kameraet til et tv ved hjælp af den medfølgende adapterkabel, så kan jeg vælge, om det tv-signal, der bliver udsendt fra kameraet, om det skal være af den standard, der hedder PAL, eller om det skal være NTSC. Og der er PAL det normale i Europa. Under adgangskode, der kan jeg vælge, at der skal bruges en adgangskode, altså en 4-cifret PIN-kode, for at komme ind og ændre på kameraets indstillinger. Og softwareudgave, der kan jeg se, hvilken version den indbyggede software i kameraet har. Det var alle menuerne herinde under indstillingerne. Der kan jeg lige trykke på exit her for at gå tilbage. En sidste ting, jeg lige vil vise, det er, hvis jeg har taget et billede, og det kan jeg gøre manuelt her, ved at trykke på den knap, der hedder Shot. Sådan. For så at få det billede at se, så skal jeg trykke på knappen, der hedder Replay. Sådan. Nu får jeg så se op for oven til højre, at det er foto nummer 1, og nedenunder står der opløsningen, det er taget med, og nederst til højre står datoen og klokkeslættet. Hvis nu der var flere fotos, så vil jeg kunne navigere mellem dem. Jeg prøver lige at trykke exit her for at forlade den her menu, og så tager jeg et andet foto ved at trykke på shot igen. Sådan. Og så går jeg ind under replay. Sådan. Nu har jeg to fotos, og dem kan jeg så skifte mellem ved at trykke på piltasterne til siderne. Jeg kan trykke på menu, når jeg er på et foto, og så kan jeg ændre nogle ting. Jeg kan fx slette det pågældende foto, så bliver jeg spurgt, vil jeg slette det aktuelle, eller vil jeg slette alle fotos. Hvis jeg trykker exit, går jeg lige tilbage. Så kan jeg gå ned og beskytte, det vil sige låse et foto, sådan at det ikke bliver slettet af den automatiske overskrivning, hvis kamerets SD-kort bliver fyldt op. Og under DiaShow, der kan jeg starte en fremvisning af de fotos, der ligger på SD-kortet, som er DiaShow, det vil sige, hvor de bliver vist skiftevis et ad gangen. Og det kan man bruge for eksempel, hvis man vil sætte det til TV, og man gerne vil vise andre, hvad man har optaget. Exit, så forlader jeg menuerne, og nu er jeg ude på startskærmen. Det var det, jeg ville vise om Bushwhacker Big Eye D3 vildkamera, som er et rigtig alsidigt kamera og kan bruges til mange forskellige opgaver. Tak fordi du kiggede med.